Tina. Det var et stykke, som jeg forestiller mig til en lille ballerine, der dansede og væltede vildt rundt omkring. Nu fortsætter vi med et stykke, der hedder Passagerer. Det er alle jer og mig og musikerne, der passagerer i en kæmpe maskine, der bevæger sig afsted i et fundhæsblæsende rejse.